Der er jo det der kæmpe kollegie. Jeg skal altså lige huske ikke gå til højre her. Det er opkørsel til motorvejen. Her. Så er der den der parkeringskælder hernede. Jeg gider ikke gå derned nu. Der er også glat på vej dernede. Se, der er isglat også. Men jeg er jo YouTuber også, så jeg er nødt til at gøre nogle ting nogle gange, man ikke har lyst til. Se, der bliver tøbær også her. Lad os lige gå ind til siden. Det kunne være, der kom en bil. Men det går jo ned ad bak og glat, så det er jo her, der kan være mega glat lige pludselig. Og så glider jeg jo bare, ja. Det er det, jeg er lidt bange for os. Går jo lidt sådan. Yes. Men det kunne man godt lege sådan en plads her. Der står et par superbiler. Ej, supersportsvogn. Sådan en Porsche. Jeg ved ikke, det er ikke en 911, det er sådan en, der det er en Porsche, det her er en supersportsvogn. En Fisker Karma ES EV. Ved du hvad, det kan simpelthen være en elbil. Det EV står Electric Vehicles. Det er simpelthen en super hurtig elbil, tror jeg. Der er heller ikke nogen udstødning på. Det er en Porsche 911. 911 Turbo. Der står der et eller andet, jeg tror det er en gammel Mercedes. Det ligner sådan en, en åben. Der er der også, jeg kan se på fælgen her. Det er sådan en gammel Mercedes 350 SLS, eller sådan en åben en. Se Mercedes fælgen. Og en Porsche 911 Targa. Dyre biler, men det kan jeg jo godt slå ud af hovedet. Sådan, men det kunne være sjovt nok at få med på din YouTube-kanal. Står der også en Mercedes AMG CLS 63. Det er også en til 2 millioner til 3 millioner. Og så har vi den der Volkswagen T2 Westfalia, tror den hedder. Den T2. På nogle mærkelige plader. Der kan bo nogen der. Der kan bo en mand alene der. Nej, det ser i hvert fald mærkeligt ud, de plader her. Men det er altså en dyr bil, så den kan man altså ikke lige få for 50.000. Så
Nej, det er sådan en gammel Volkswagen Westfalia fra 70'erne. Midt i 70'erne, tror jeg. 70'erne og 80'erne. Jeg vil ikke gå, der kan være en inde i. Men jeg var hernede i går, men de lukker portene klokken 10:30 eller sådan. Det er Easy Park. Easy Park app, den har jeg downloadet. Nul til 24. Lægger et par damehandsker. Men det er faktisk ikke særligt dyr, koster kun 300 kroner om måneden. Det er faktisk billigt nok. Man kan have tre biler stående for 1000 kroner om måneden. Nej, for 900 kroner om måneden. Så kunne man sikkert få, man kan sikkert leje 10 pladser for 2.500 om måneden. Ikke lige de der, måske med lidt her nede af. Men de står der i hvert fald indenfor, så er der låst om natten. Så er der videokamera, men sådan en vagt er der ikke sådan rigtigt. Alle kan jo komme ind, jo. Men jo ikke om natten. Jeg ved ikke, om du kan komme ind om natten. Det kan du måske godt. Du kører bare ned og dytter. Nej, der sidder et kamera her. Jeg ved ikke, hvordan de åbner om natten. Nu har de her. Der. Jeg ved ikke, hvordan de åbner om natten. Om det med fjernbetjening eller sådan noget. Men de har også, jeg var inde og kigge i København. De har så mange sådan nogle parkeringshus. Men de koster så 1200 kroner eller sådan noget. Ej, det der parkzone har i København. Men de koster altså 1200 kroner eller sådan noget, 1250. Ind i København, så det er jo billigt her, 300 kroner. Og de har også nogle i Jylland, 300 kroner om måneden og 250. Så det er jo ikke så dyrt, man kunne have to biler. Du kunne have en varevogn stående eller et eller andet ekstra bil. Tror jeg også, du kan have det uden plader. Det kan jeg jo ringe og høre, om bilerne må stå uden plader. Men jeg tror, at selvom der ikke er plader på bilen, jeg tror, man skal have en ansvarsforsikring. Man kan gå rundt hele vejen op der, det gider vi ikke sådan rigtigt lige nu. Men nu er jeg så også YouTuber, nu til at gøre noget, man ikke gider. Nu lige se, om vi hovedet optager video, det gør vi. Så prøv at sikkert gå hele vejen rundt, vi kan bare lige gå op 2 minutter. Man skal ikke så højt op, så har man allerede, skal ikke mere end 10 meter op, jo. 8-9 meter op, så har man allerede meget bedre udsigt. Som her,
Der sidder en oppe på toppen deroppe også. Men det er der i hvert fald meget smart lavet. Nej, man har udsigten den her vej. Man kan altså se helt til Herlev Hospital og sådan noget. Det kan man lige så snart man kommer op i trætopshøjde. Altså går derhen. Derop til, så tror jeg vi kan se Herlev Hospital. Og Gladsaxe, hvor jeg er født. Født og opvokset 10 år. 9-10 år. Så nu er vi allerede en par meter op her. Der står også nogen deroppe og nyder udsigten. Ja, det kan vi tydeligt se. Derude, hvor der er skorsten. Men den her skærm er så lille, jeg kan ikke rigtig se, hvad der er, jeg zoomer ind på. Den vej ligger Herlev Hospital. Jeg kan tydeligt se det her. Ej, jeg tror simpelthen, at det er den bygning der. Ej, det er et træ. Og så lidt til venstre derfra her. Midt imellem de tro, der er der herude, men det er ikke sikkert, at kameraet dæmmer helt ude i disen. Og vi har modlys også. Der er også nogen, der går lige bag ved mig her. Men der er sådan lidt diset. Men der er noget sjældent hvidt. Det er jo stadig anden juledag. Klokken er, må være 10:15 eller sådan noget. Så, og nu kan man tydeligt se det. Men der er også et højhus i Bagsvær. Det er ikke det. Der er et stort højhus ved Bagsvær station. Der står nogen der. Men de der højhuse, de skulle være cirka 50 meter høje. Det er 150-60 fod. Man må flyve 500 meter op med en drone. Nej, 500 fod, fordi det er minimumshøjden for propelfly. Minimumshøjde for propelfly og helikopter og sådan noget. Det er 500 fod over bebygget område. Man skal selvfølgelig ikke flyve op til 495 fod. Så skal man bare holde sig omkring 400 fod.
400 fod, hvis man ser noget fly, så må man tage dronen ned. Under 200 fod, eller helikopter, må man tage den helt ned. Helikopter kan jo flyve meget, meget lavt, ja. Her kan man tydeligt se det, hvis jeg lige skal lige have stillet min cykel. Jeg render rundt med min cykel her. Men dernede er der Bagsvær Sø. Problemet er, at den skærm her er så lille, jeg kan ikke rigtig se noget. Jo, derude, hvor der er noget røg. Derude ligger Herlev Hospital, så ligger til højre, for det ligger Bagsvær. Den der stikker op, det er højhuset Bagsvær. Men der er jo ikke tyk, der er 4 zoom på. Altså den bygning der, tror jeg, midten af billedet, det er Bagsvær. Og så man drejer langsomt hen. Jeg tror, jeg kan se noget lige foran her, det er Herlev Hospital. Og så lige mod solen her, det er Bagsvær Sø hernede. Nu kan man begynde at se, men der er sådan lidt diset. Man kan begynde at kigge over træerne. Og jeg kan se træerne ned mod Fursøen. Men mit JVC-kamera, der er 32 zoom på, så jeg kan prøve at tage det med en dag. Det skulle jeg så putte i min rygsæk. Og så er terrassen, og det er kun for beboere. Og man kan komme endnu højere op, jo. Nu hører jeg mærkelige lyde. Det kan simpelthen, at der bor nogen nede under. Det kan være et vindue, der blev åbnet der. Jeg tror, det var sådan en frossen tætningsplastikliste, der blev åbnet på et vindue. Det sagde jeg. Så kan jeg selvfølgelig også se, nu er jeg sådan lidt diset. Selvfølgelig se Høj Gladsaxe også et sted derude. Men foran det her, det er Herlev Hospital. Og til højre der, det er Bagsvær.